I made way back in the Ville. Fulfilled. Listen, even back when we was broke, my team ill. Martin Luther King would've been on Dreamville. Talk to her, nigga. One time for my LA sisters, one time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her, she don't wanna be saved. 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 No role models and I'm here right now. No role models to speak of. Searching through my memory, I couldn't find one. Last night I was getting my feet rubbed by the baddest bitch. Not Trina, but I swear to God, this bitch will make you call your girl up and tell her, hey, what's good? Sorry, I'm never coming home, I'ma stay for good. Then hang the phone up and proceed to later wood. I came fast like 911 in white neighborhoods. Ain't got no shame about it. She think I'm spoiled and I'm rich cause I can have any bitch. I got defensive and said, nah, I was the same without it. But then I thought back to a better me. Before I was a B-list celebrity, before I started calling bitches so heavily. Back when you could get a platinum plat without no melody, you wasn't sweating me. One time for my LA sisters, one time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her, she don't wanna be saved. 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 I want a real love, dark skin and Aunt Viv love. That Jada in that weird love. That leave a toothbrush at your crib, love. And you ain't gotta wonder whether that's your kid, love. Nigga, I don't want no bitch from reality shows. Out of touch with reality hoes. Out in Hollywood, bringing back 5 or 6 hoes. Fuck them, then we kick them to the door. Nigga, you know how it goes. She deserve that, she a bird, it's a bird trap. You think if I didn't rap, she would flirt back. Taking off her skirt, let her wear my shirt before she leave. I'ma need my shirt back. Nigga, you know how it goes. One time for my LA sisters, one time for my LA hoes. Lame niggas can't tell the difference. One time for a nigga who knows. Don't save her, she don't wanna be saved. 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 There's an old saying in Tennessee, I know it's in Texas, probably in Tennessee, that says, fool me once, shame on you. If fool me, we can't get fooled again. Fool me one time, shame on you. Fool me twice, can't put the blame on you. Fool me 3 times, fuck the peace sign. Load the chopper, let it rain on you. Fool me one time, shame on you. Fool me twice, can't put the blame on you. Fool me 3 times, fuck the peace sign. Load the chopper, let it rain on you. My only regret was too young for Lisa Bonet. My only regret was too young for Nia Long. Now all I'm left with is hoes from reality shows. Hand her a script, the bitch probably couldn't read alone. My only regret was too young for Sade Adu. My only regret could never take Aaliyah home. Now all I'm left with is hoes up in Greystone with the stale face cause they know it's they song. She shallow with the pussy, she shallow. She shallow. She shallow with the pussy, she shallow. She shallow. She shallow with the pussy, she shallow. She shallow. She shallow with the pussy, she shallow. She shallow. Don't save her, she don't wanna be saved. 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 Det er godt hvad du tror du vinder, men tro mig min ikke til toppen. Hun er hænger en kar i bad, hun vil gerne have at jeg fucker hende. Hun vil gerne have at jeg stalker hende.
Jeg kolder den i fryser, jeg varmer den i ovnen. Som ser Ronaldo har jeg tid til Verdon. For det kun vi skaber for ovn, men jeg taber til long. Jeg er ikke karate kick med chopper, de breaks. Har ikke producer, men jeg fanger de kicks. Lad klik med hakkes, jeg mig fanger de ikke. Du tror du vinder, men tro mig, min ikke til top. At hun er hænger en kart i bad. Hun vil gerne have, at jeg fucker hende. Hun vil gerne have, at jeg stalker hende. Min hegn stemmer giver mig wish. Jeg skal på min brødre til real shit. Der er ikke noget, der er fish. Jeg vil så meget, men at vi lidt vil sammen. Men min hegn stemmer i hovedet giver mig wish. Jeg skal på min brødre til real shit. Der er ikke noget, der er fish. Jeg vil så meget, men at vi lidt vil sammen, men det er ikke sket. Det er godt hvad du tror du vinder, men tro mig, min ikke til top. At hun er hænger en kart i bad. Hun vil gerne have, at jeg fucker hende. Hun vil gerne have, at jeg stalker hende. She's
fuck that. Fuck that shit. Hold on. I got to start this motherfucking record over again. Wait a minute. Fuck that shit. Still on this motherfucking record. I'm gonna play this motherfucker for y'all. Hey, y'all get some more drinks going on. I sound a whole lot better. Listen, seeing you got ritualistic, cleansing my soul of addiction for now, 'cause I'm falling apart. Yep, tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my old ways. I can't blame you, no. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my old ways. I can't blame you, no. Listen, harder building trust from a distance. I think we should rule out commitment for now, 'cause we're falling apart. Leaving, you're just doing that to get even. Don't pick up the pieces, just leave it for now. They keep falling apart. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my old ways. I can't blame you, no. Passionate from miles away, passive with the things you say, passing up on my old ways. I can't blame you, no. Trying to think of the right thing to say. I can see the scars, they're blinding. All up in my head, all up in my head. I can see the stars, they're shining. It's all up in my head, all up in my head. All up in my head, all up in my head. All up in my head, all up in my head. I can see it.
She's got it all together, but I'm so messed up. She's gonna blow this year, but the pain won't stop. She's so lucky. She cry, remember the parts. She's dying, all up in my head, all up in my head. The parts where she flows. She's hanging, all up in my head. God aften, mine damer og herrer. Så er vi tilbage endnu en onsdag med lidt firma CS. Og fornøjelsen af at høre på Thomas Hepsgaards stemme og mig. Og så har vi også en lille Sammy, der sidder i baggrunden, som lige er ude og lave et krydstogt og tømme køleskabet. Ej, det er herligt. Det er dejligt at se, at der er så meget hype i chatten, Anker. Og også, at vi har selveste Los Holsters med for ambassaden i Vilnius, Litauen. Vi har simpelthen formået at få streamen helt derovre. Mikkel. Det er kæmpe jo. Men lige i øjeblikket, der er serveren tom. De første spillere begynder med at komme ind nu. Ja, TV Syd, de har sgu fans i alt andet. Der er ikke noget der. Altså, Ultras fanbasen i Litauen, den er eddermame stærk. Og så har vi lavet noget nyt til i dag. Vi har brygget lidt, har vi. Vi har lavet sådan en lille fint overlay. Så det forhåbentlig er lidt nemmere at kunne følge med i, hvad der foregår. Og vi har selvfølgelig nogle smukke spillerbilleder på alle. Så man også lige har lidt nemmere ved at finde ud af, hvem fanden det er. Det er i hvert fald... jeg kan se, at Abdi Hussain fra Kings Road College... Okay, deres navn deroppe, det er til gengæld lidt træls, var. Det kan man ikke, nej. Det har du fuldstændig ret i.
Ja, det er lidt sjovt. Det var dejligt, for jeg synes, det virkede sidst. Sådan der. Der har vi det. Men det kunne godt være, at man lige skulle ændre lidt i deres navn, så det var, at det ikke fyldte så fucking meget. Okay, ham der laver snit, du. Spørgsmålet om det her, det fikser det. Det ser bedre ud. Nå, det kunne godt lugte lidt af, at de går i gang nu allerede. Nå, det, som I kan se op til højre, så er det simpelthen deres eget map pick, deres 2, og den næste map bliver Inferno. Jeg tror ikke boys, de er sådan helt tosset med. Der er ikke nogen lyd for jer. Jo, det burde der gerne være. Men det kan faktisk godt være, der mangler på Discorden. Nå, det ser ud til, at de tonser ind af her for rimelig stor succes med det. Kun Chris, der falder, og de får altså dræbt 3 af dem. Der har vi smukke billeder af Christian. Ja, Vilhold, han kunne godt blive smækket for sjovt her. Gør han også. De har også en, der er langt og presser dem lidt meget. Et varmt skud for Christian. De vinder altså første runde. Det er sådan en rimelig god åbning, det her. En ret overbevisende første runde. Intet mindre. Ja, det kan jeg egentlig godt se. Det er faktisk omvendt. Det kan jeg godt se. Sådan der. Godt, jeg har min IT-support Anker i chatten. Jeg lige kan holde mig op på det der. Er I sikre på, at jeg synes ikke, jeg har nogen lydrespons på mixerpulten på Discord herovre? Kan man godt høre jer på streamen? Okay, de malker den bare ind på A. Finder sidste spiller. Okay, jeg synes godt, der var et eller andet der. Nå, så det bare var en monolog indtil videre der. Det tror jeg, det er lidt godt grineren. Hvad med... Nej, så var det helt okay. Ja, sådan der. Okay. Nå, ja, men de to, jeg introducerede før, det er altså ikke bare nogle stemmer, jeg har i hovedet. De er også her. Nu kan man måske høre de stemmer. Ja, nu har jeg lige gjort sådan, I kan høre de stemmer, jeg har i hovedet nu. Nå. Første riffelrunde. Nu begynder det med sådan at formspille lidt mere, jo. Så mange problemer, jeg er slet ikke i fokus i den runde der. Der må have været nogle stille øjeblikke, hvor vi snakkede, hvor de der ting der. Okay. Christian får den altså heller ikke lige. Jeg kan bedre forstå nu, når Lav skriver, at det var stille, eller hvad fanden det var. Kan vi lige snakke om det her lang play? 2 mennesker ud, flashesene har tydeligvis ikke ramt, og traden var langt fra igennem. Hvordan er det blevet dinget igennem døren der? Finder næsten, der er også en tæt på at trade her. Ude i midten. Nyårsvigt, han skal lige varme op, kan man godt se. Han svigter lidt der. Og Chris han finder en heroppe på lang. Men
midten den er lidt spændende. De har altså en nede i lower tunnel, som sådan stille og roligt bevæger sig Jeg er fremad klar her. på mid-doors. Nej, det var han. Der er flash ud her. Jeg ved, der er en, men jeg tror, han regner med, at han sidder nede i pitten. Han er klar på den. Ui. Hold desværre en clean vinkel. Så det er 1v4 til vildhold. Det skal han nok klare. Næste gang. Hvad fanden? Let's go. Din lærer, der spiller. Altså, det eneste, jeg kunne se, det var at det er allerede kommunen. Tjekker lige CVR-nummeret. Jeg skal ikke klikke sig ud med sine kommunale medarbejdere. Det er ikke for børn. Ej. Lille glaze chatten, det kan vi godt lide. Fordi der er en Wizard, han skal komme til Wifi. Det er bare Victor selv, der skriver. Ja, han sidder på mobilen, han gør. Nu løber de den altså bare ned bag med... Med absolut ikke. Okay, jo, de har sådan Øj, noget. jeg bliver fanget der. Benji, han får 2. Ja, men han er godt slidt nu. De har sightet. Og 3 mand roterer for A nu, så det er altså deres site nu, men de er lidt slidt vildhold. Han har halv HP med en MP7, der er ikke sådan helt optimalt. Men de har noget YouTube arbejde nu. Spørgsmålet er, om de kan finde de optimale vinkler at spille her. Der bliver clearet ind i tunnels i sig stille, og det håber han... det er på den side, han fra den. Får altså vigtige skud her. På bagfra, Ja, det er flot. Vildhold, der ikke er blevet spottet endnu. Kæmpe vinkel, og Borgen finder han til sidste. Jeg vil sige, vi var snakket om biased commentary. Jeg havde ikke regnet med, de tog den rundt. Det vil jeg gerne sige. Det kan godt være, at man lige skal tro lidt mere på dem. Fortæl mig, hvem du er, uden at fortælle mig, når du skriver mit navn sådan her. Er det Jonas? Ja, meget. Ikke sådan. Er det Jonas? Det er meget Jonas. Det kan sagtens være. Jonas, ud af 20 mål, der skruer du ingen af dem, mand. Det er ægte, faktisk. Jeg er så løbet ind med den der... okay. Jeg er løbet direkte ind i meat-grinderen. Det er en fed vinkel, her. Det kan jeg godt lide. Cage scope. Også fordi, det er overhovedet ikke viffe. Jeg kan jo trykke os med i den 2-5 situation, at Victor stadig er på banen. Skal være... Okay, der er altså... Det bliver lavet lidt play her. De har alle 5 mand over på B her. Bomben, den ligger der... Hvad fanden har de bomben? Klar på den net. Okay. Jeg tager gerne imod ansøgninger til kamera og styring på den stream her. Spørgsmålet om... Så han løber den anden vej nu. Men jeg ved ikke, om det er mig, der er blind, men jeg kan simpelthen ikke se, hvor bomben er på mappet. Den er inde på B. Og den ligger der. Ja, jeg ser den nu. Okay. Godt nok ikke et stort ikon. Ja, jeg skal love for, at Prøv at se hvis lige, det stod der er der rødt ikon. og ved NB, selvom bomben ikke var der, så havde jeg mange spørgsmål. Lækkert. Lækkert. Han har godt nok 15 HP, så han skal bare lige pustes til. Spiller trade. Ej. Det er jeg sikker på, du må lige... Jeg er sikker på, at de kunne bruge en læge ude ved TV Syd på et eller andet tidspunkt, når de bliver sådan en kæmpe... Sådan en konsulenthus, der bare klarer alt i verden. Det skulle nok komme ud, Jonas. Vil du spille med? Nå. Hvad mener ham der ikke, men du har taget mit fulde navn og smidt det ud på internettet. Så de bare prøver at se, om de lige kan stjæle en hjelm. Jeg tager hele Jonas' navn på Facebook lige og smider den hurtigt ind. Jeg gør det. Hvad var det? Det var Victor, der ramte. Det var helt fedt. Altså, Nicholas, der lige sniger sig op midt. Jeg tror bare gerne, de vil se, om de lige kan få nogle kills med den deagle der. De har 5 mand stacks med den. De står rimelig klar til at være 3 mand ude langt her på 1. Hvilket vil være rimelig huge. Ja, det begynder med at lukke lidt af, at de går ud.
Altså 2 på shorten. Ja, vigtigt. Ja, for satan. Spørgsmålet er, der kommer også rotation hurtigt fra B af, og de presser ud af B her. De får B-spillere, og så nu har de en situation, hvor de går over. Timing. Niklas, der er nu der. Øj. Altså fra pitten af og op mod side, der bliver skudt. Ja, en M4 på Chris. Short bliver skubbet af Viffe. Tager det stille og roligt. Prøv at finde ham her. Viffe han finder en over for shorten af. Nu har de altså A-side. Sidste mand han er med. 1 mod 2. Det er en rimelig stabil eco der hans videre. Får altså infoen på ham. Det er vanvittigt spillet. Chris tager 2. En til Vift, en til Christian og en til Nicholas. Det er... Nej, for Kings Road College. De kunne simpelthen ikke finde ud af, hvor det der skete den her runde. Nej, så var der lidt hen på B, så var der lidt i midten, og så var der ret meget på lang lige pludselig. Så ja, kæmpe, det kunne ikke have blevet bedre på den her Ico. Er det egentlig noget auto-kick, eller der styrer? Jeg sidder på at køre det på tasterne lige nu. Ui. Varmt skud af Christian. Okay. Altså en, der står og holder vinkelen og falder ned nu. Der er 2 bag. Kommer alle sammen lidt med, næsten. Det var 1. Okay. Nej, det var det sidste. En, der har siddet og varmet op i deathmatch indtil videre. Så var det, de var ude og de spillede en competitive ind i røgnen, der stod. Okay, varmt skud alligevel med Østben. Okay, Pidgey. Også en af deres højeste rated spillere, vist. Det var clean. Ikke noget, Chris ikke kan håndtere. De har stadig ikke helt økonomi til at købe op CC. Og så hvis de må nøjes med nok okay en AOG simpelthen. Og de fortsat, eller hvad? Ja. Men der lykker her var det Nicholas. Han er ikke sådan helt aggressiv på den short der. Han fandt en krald. Umuligt du har siddet herinde. Det er fandme en aftale. Der står godt nok ind i CT og er klar på hans vinkel her. Men han får lov at skubbe rimelig langt ind uden at møde nogen. Må lade mig få lov til at overraske ham. De står godt nok ind i lidt. Der er også en AUG, der står her og beholder. Ui. Han er ikke lige... Finder nummer 2 også. Ja. Kæmpe. Nu har de altså kun 1 spiller på B og 2, der er sådan rimelig stok på lang siden af. Spotter ham ikke, men det gør Chris til gengæld. Okay. Okay. Altså rimelig overbevisende lige nu fra Typ Syd. Får ikke rigtigt ben til jorden for Kings Road College. Det kunne godt ligne en baseball, det her, kunne det ikke det? Jeg kan i hvert fald se, det er i overvejelserne, sådan som Viffen han kigger den vej. Der er ingen hurtig smuk på døren. Movement. Ja, han er slært. Jeg sad ikke ventet på den der smuk der. Den varm ned. god skade. Altså en bagfra her, men Deagle får han ikke noget ud af. Det han ikke får noget.
Først han er klar, hvor der er en midt der. Jeg tror, de sidder på kontoret i dag. Men næste gang tror jeg, de spiller hjemme. Ej. Står der så lige lykker med, får en AK på det. Jeg tænker også bare, at han skal så langt ned i pitten, som han overhovedet kan komme. Efter han er simpelthen maskinen Victor, han er sulten. Ja, det er jo så det, man får ud af det. Og den bliver nok skudt over til dem med den AK. Men det vil de ikke vente på. Altså det ser helt klart mere clean ud i dag. Altså, der bliver skrevet niveauet af stedet en del. Jeg tror også, uden at tage noget som helst fra dem, så tror jeg også, at de har mødt de 2 bedste i puljen indtil videre. Polestar var rimelig, i hvert fald ligger højt op på leaderboardet i deres pulje. Eller på skolecomputer. Hvis Kings Road de skal til at have nogle runder ind på CT, så skal det være ved at være nu. Han er lidt tosset med den der AUG i T-Bone. Han er slet ikke cute, når han spiller, synes jeg. Det er ikke meget, jeg får den brugt. Ja, der får ja, det er dejligt at se, der er gang i chatten. Der er fandme heller ikke nogen bedre måder, end at indvige et helt nyt skrivebord med sved i tær. Okay, Niklas. Det er en farlig position her. Jeg tror ikke helt, de har besluttet sig for, om det er A eller B nu. Sådan som de står i midten. Det kunne godt ligne, at Abdi Hussein pusher lidt. Så det er bare et spørgsmål om tid, før de bliver skudt bagfra i midten. Ligner godt nok ikke helt, han skubber frem langt. Står bare og holder dørene. Den bare løbet ind af. Okay. Benji finder altså 2 her. Kan godt finde ud af at bruge den AK. Og Kingswood, de får deres første runde i et stykke tid nu. Relativt. Også godt spillet. Og Benji, han kan godt finde ud af ham. Man kan også godt se, hvordan det fordeler sig lidt på scoreboardet. Det er mest Abdi Hussein og Benji, der puller lige nu. Sådan en rimelig stabil fordeling over på typ syd. Med Vilhot, der lige skal have en SMG i hånden, ligesom sidste gang. Så skal det nok komme. Den der chat, den er god. De er altså spottet herovre. Det synes som om, de har lidt svært ved at få overtaget den lang der. De er ret gode til at have den på shutdown på Kings Road College. Men de har ikke rigtig nogen på shorten den her gang, så de kan bare gå direkte ind. Det er sjovt, de ikke mærker telegrafen, at når de har langt rundt, så kunne de lige så godt, bruge den info. Okay, der får de så også noget ud af den over infoen med. Nu er det simpelthen no offense med den AK der, eller hvad hedder det, ork. Får ikke rigtig nogen på første. Ja. Det er wiped. Benji dernede i midten der. T-Bone. Ja, der er så mange vinkler. Så. Både har en på car, de har en nede i CT og på site. Nu har de altså brugt alle pengene over på T-siden. Lige undtagen Chris. Hvis de taber den her runde, så får de lidt svært ved at købe op igen.
Jeg vil også sidste runde nu, inden næste halvleg. Det er du fuldstændig ret i. Det er mig, der sover. Man argumenterer om, han skulle droppe en AK til viften. Men han har brugt alt sin utility allerede. Åh, Det var meget tæt på. Linkalin, han har... Men han vil stadig gerne smage. Han spiller aggressivt her. Han har klapper den. Nikolajsen trade. svinger. God trade. Og så sidste mand på side. Han får Galileo derop. Spørgsmålet om de bliver skudt på crosset. Der gør der forskel. Ej. Ja. Nå. Ja, de fik lige solidt retake af 3 runder. Kingswood College. Det så lidt sort ud for deres halvleg, men det er til at arbejde med for begge sider. De har trukket den godt tilbage nu. Altså det er vel T-sædet der med. Ikke CT? Ja, det er oftest til. Er det T-side? Okay. Det er det. Måden du kan lege med CT og den måde man kan trække dem rundt på der map, det er rimelig busted nogle gange. God start. Så hvis vi bare kører en default med 1 på B, 1 midten og så 3 A. Rimelig default her. Der skal ud midt viften, prøve at tage ind for porten. Ja, altså. Ej, det er også en dårlig timing. Dinget med det samme. Og ellers klar til at svinge 4 mand. Lige det, han holder den. Så han har chancen igennem smoken, det er ikke til noget. Spørgsmål om de kan nå at låse shorten. Ej, det er et rigtig dårligt timing. Det er nogle dårlige, ja. Hihi slipper væk. Det er ikke første gang. Jeg har altså nogle gode vinkler på dem lige nu. De rammer skuddene der. Nu har de altså sejlet gratis. Så begyndte de at skyde lige. Det gik fra, jeg tror, 45 kugler per kill til 10 kugler på 3 kills til sidst. Ja, det var som om de lige rettede ryggen og lige tog skærmen med helt ind til næsen. Også der var 3 gange i den der runde, de blev ramt af timing, så... Jeg er ingen B. Vi har fået B. Hvis det er en rimelig sikker 7-7 runde, vi har, så... Ja, jeg tænker det. Det var godt, at de ikke havde købt sig. Hvis de kan få et våben med ud. Okay, trækker en. Okay. Så får en mere. Ding. Så Vifter er rimelig tæt på, han godt når at gøre noget skade, hvis økonomi er ikke ret stærk. Ja. Det er ikke noget diffuse, men det er jo lige på nogle kills. Spørgsmålet om Vildhold kan få en mere, eller i det mindste få dem til at dø af bomben. Hvis han løber væk, kan han lige få et våben med sig. Lidt for sent på den. Det får gjort god skade i forhold til, hvordan det så ud, da de fik B helt gratis uden at møde nogen. Ja, vi får full up buy fra hver side af i hvert fald. Der bliver lagt planer af en vis art der i hvert fald. Vildhold bliver tækket på at hoppe over. Hvad var det, en 7-2 lead, der er blevet til 7-7 nu? Det er ikke langt fra. Det er en lært smoke. Practice, der står. Får altså lagt en mold op på shorten, så de ikke rigtig kan bruge den til noget lige nu. Jeg har altså Christian helt langt frem her. Men han ved ikke rigtig om Orben, for T-sporten står og holder ham lige nu. Så er bare et spørgsmål om, hvem der har mest tålmodighed her. Ud til. Ja, tak. Det var ikke clean, men der var et kill. Den var der. Så 2 man på short her. Vift han er meget tæt på at få lov at se ind igennem dørene.
info, men holder sig ikke klar til. Han skifter våben med det samme, han skyder. Jo, det er en presset situation. Det var ikke helt God heldigt. gammellands panik, det kender jeg til. Ja. Nu kan de altså nemt vende rundt og løbe B her lige ind i munden på Vilholt. Okay, det falder fra hinanden lige nu. Vigtigt, Nicholas han får ham. Lige for. De løber alle 3 tunnel her, så det bliver B-take. Med lidt hastighed, så kunne man nå at fange dem på crossoveren. Det bliver ikke spottet for dem. Men det bliver set lidt late. Rydder lige lidt op i chatten. Vigtigt at spille det. Og det er sidste mand, der står over tunnel, men Orb kan godt gøre noget skade. Jeg er altså stikket her, kan ikke se bomben. Han har ikke noget kit, han er godt i gang med den. Og han får bomben der. Ja, hvor han får bomben, ja. Han får lov for AV'en med i næste runde. Vi fik vendt situationen i den venstre. God pre-smoke. Okay. Jeg tror også, den lander ganske udmærket. Det gør den også. Mærker lige der line-up, så Christa. Ja, der bliver ødelagt på de smokes der. Ui. Når lige at dukke sig, før han rammer, eller bliver ramt med et AV-skud. Det er bare med for teamflashen, men han nåede lige at dræbe ham inden. Ja, der var den klassiske. Var det bund? Var det bund? Overhovedet lidt drukspil ud af. Apropos det, lille skål. Skål. Der vil han vil gerne lege med den vinkel der. Det er rent faktisk rimelig godt, at han ikke lige nu... Okay, der er en lille shadow advantage, hvis han kigger ordentligt. Ja, han kan godt se det. Men han er consistent. Der sker ikke rigtig så meget på mappet. Jeg tror bare, de afventer lidt her, at han får et kill med AV'en. Det er god patience, og er helt den rigtige vinkel, han holder, og han får måske lidt en timing her. Oj. Det kan trade, skal være igennem. Flot trade fra begge sider. Det første, men... Lidt et problem her, fordi de har ret nem access til B-side. Vilholt han bare bliver overløbet. Han registrerer slet ikke. Der er sandwich der. Ja. Hvis man er klar på tunnelen, så er det måske heller ikke lige der, man kigger. Kunne være en god nade. Nej. Der var den god nade. Flot kill. Vanvittigt, at han får ham. 2-2 scenarie her. Er han aware omkring manden backside? Får ham, der sidder backside. Nu handler det bare om klar. Kan læse, at man godt kan crouch bag der og ikke blive set. Godt spot ham nu. Får traded det. Jeg får ham. Men der er parket. All good. Tætte runder, men vi får dem. Ser rimelig lovende ud nu. Fået 2 wins i streg. Hjælper altså en del på økonomien. Selvom at både Vift, Christian og Vilholt bruger alle deres penge på at købe op her. Så der skal altså ikke meget mere til, end de taber en runde, og så er de lidt i en træls situation igen. Lige der er lidt tvivl om, hvad der skal ske over på T-siden lige nu. Men de på scouten der, det kan være et farligt våben. Fortagget. Rammer ham lige. Wrist smoke. Det virker til, at de er rimelig meget spiller omkring, at både enten Benji eller Abdi Hussein, han skal finde en åbning. Det er lækkert skud af Abdi Hussein.
ser lige et hoved her. Vildt begynder stille og roligt med at skubbe frem her for at få info. Det er god info at få lige nu, fordi de burde forstå på hans push, at det ikke er et B-tech, men at det er igennem midt. Der er larm, men der er ikke noget call endnu. Altså ikke ham. Det er væk. Jeg rystede lidt meget. Også, at de godt ved, at der er et B-push, så er der en, der holder med det her. Christian finder ind på korten, han bliver... får ikke ham, og Vifteren dør også CT nu, der er så Vildhold tilbage mod 4. De ved, at han var i... På væggen. De ved, at han var i lower før. Der er han igen. Okay. De bliver egentlig bare outdueled her. Ja, de tabte en NV'en over på lang, midt, eller midt og shorten. Jamen, ja, alles 1v1 og scenarier der var bare... Godt skudt af Kings Road. Nu ser det altså lidt pres ud her. Køber pistoler op med armor. Chris han får en M4, Vildhold han har en MP9. Ja, og Cancito også. Hele holdet. Selveste Emerald player. Løber den altså op midt her. Ikke det værste play i verden. Okay. To scenarier. Okay. Så med scouten. Godt ramme. Okay. Så også en 27-11. På en Benji. Der er kamp til stregen i hvert fald. Ja. Hvis du begynder med at brygge en ansøgning op til Twitch-partner, Lars, skal vi nok finde ud af det. Ja. Så det er master nu, Ralle. Det er fuld arm gaming. Jeg venter bare på, at der er en, der puller eller en crazy augment. Han har altså valgt at beholde den der scout der. Mimer lidt på den. Ser ud til det bedste, der kan ske for de resterende på CT bare kan... Hvis de kan finde et våben et eller andet sted. Vi er altså plantet over på benet. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg slutter CVR op. Det er Allerød Kommune. Jeg tror, det er en skole. Men ingen idé. For et ding. Ja. Jo, bliver cleanet ud. Hold da op. Okay. De har altså styr på de tunnels der lige nu. Det er ikke sikkert, at Kings Road skal blive ved med at slås herinde. Så en AK på Christian. Paper tape der. Det er ikke meget godt. Men prøv at kigge på pengene over på Kings Road lige nu. De har altså tæt på 10k alle sammen. De kan tabe en del runder i streg uden det er et problem. Den her runde, den skal til sydvende. Ja, der var i hvert fald... Altså, det er dejligt nok, chatten den er varm. Jeg har ikke noget imod Cox, men... ja, det blev for meget det gode. Så de går efter B igen. Ikke det der lav. Jeg skal ikke have en klap på hovedet som en eller anden hund. Ikke give ham det. Ikke. Jeg ved ikke om... Jeg stoler Loki på, men jeg ved sgu ikke, om man kakser. Men jeg tror på ham. Okay, ærligt talt smid ud. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan man gør. Jo, sådan der. Ja, der kommer svært. En skolefritidshjem. Okay, jeg ser. You've created a monster. Nå, 9-10. Vift ned på 10 HP. Meget spredt opstilling her. En hurtigt vundet over på B. T-bone. De begynder også med at rykke på den her. Viffer har kun 10 HP til at tage 2 mand, der løber ind igennem tunnels. Fart på tæerne her i midt også. De løber hurtigt igennem og cruncher. Christian er en presset mand. Det er Vift også nu. Falder lidt fra hinanden i øjeblikket. Det kunne godt lugte af, at de bare skal save her. Det ser også ud til, at det bliver kaldt.
ikke sådan, når man åbner en slikpose i klasselokalet, så skal alle hen og have. Ja, der er ikke så meget mere at sige til den her runde. Det ser heller ikke ud som om de chaser. Nej. Det kunne godt ligne, at de leder lidt efter dem. Jeg tror ikke, de har tiden til at finde dem. Nej, med 4 spillede kampe og 1 vundet, så det vil ikke gøre meget for leaderboardet, hvis de ikke vinder 2 i dag. Man kunne finde en kausal effekt på, at dit chatniveau det bare er steget med 300% efter du fik den der. Det er svært at lave. Det er dejligt. Det er altså den der midt, der de har svært ved at tæmme den. De er også begyndt med at opgive lidt på den. De har hverken en ude short eller spiller for under. Det er sjovt, de ikke har været det modsatte af passivt. Du går lidt aggressivt på midten i stedet for det her. De har altså Abdi Hussein her, der skubber godt op på shorten, der møder Nicolas. Så han trækker tilbage nu. Det er stadigvæk meget midten, det foregår i alle 5 mand placeret. Vi har løbet ind midt her. Ja, flot. Christian finder 2. Vigtigt. Kunne det altså godt ligne, der bliver backpedlet en lille bitte smule her. Over mod B. Jeg har det lav. Ja. Skal nok få dig på kommentatorholdet næste onsdag. Vildholdt her. Og holdt samme position hele gamet. Giver det frugt den her gang? Det gør det. Jeg kan lide det. Giver simpelthen 2. Det er flot. Jeg fik ikke lige skiftet over, men Niklas han finder den sidste mand ude i midt. Altså kæmpe play for Vildholdt. Det kan godt være, at han har en position, der gør, at han ikke får lov at arbejde så meget, men det galt sgu den der runde, han leverede. Fuldstændig one-man army. Vildholdt bliver tagget her igennem midtdøren. Ikke sådan en helt god start på det hele, men det er ikke første gang, det sker. Kunne godt ligne, det bliver her på langt, der bliver slåsset. Christian er klar. Hvis han blev tagget igennem. Og i hvert fald lyd. Måske en ret god timing på den molly. Ligger den, så de ikke kommer ud. Solo-spiller lige nu. Det er ikke infomæssigt, men det holder dem lige et øjeblik. Og Smoke giver sig lidt. Christian burde rotere ned her. Det ser også ud til, at han arbejder på det. Kunne godt være for sent. Det kunne godt... Shit. Jeg ved ikke, han har en helt sæt. Hey. Forhold til traded her. Begynder med at arbejde sig op short også. Kan jeg altså se skylden på ham. Har godt nok sluppet shorten helt her. De sidste 2 mand står altså bare og venter på smoken. Fader. En god molotov her. Får ikke smidt den. Får isoleret dem her. Godt. Clean. Ja, ret clean, ja. Det har... Det bliver så sindssygt i hvert fald. Har 10 sekunder til at finde 4 spillere. God runde. Altså, kæmpe clean. Der er selvfølgelig også nogle timings, der lige spiller ud, som de skal. Men sådan er det jo.
hvordan ser det ud med økonomien. Christian på 0, men ellers er der til at kunne købe en runde mere. Nu er der altså 2 runder tilbage. Ja, fordi de kan ikke gå til overtime. Nej, okay. Det spiller op 12-12. Jeg tror, du slutter 12-12, ja. Det finder vi ud af. Hey. Altså 4 mand, der står klar til at løbe Vildholdt ned her. Har godt nok 2 ude i midten, der ikke er langt væk. Men det kommer nu. Men han får en, det kan jeg lide. For en 3, der løber hurtigt ind. Christian finder en mere. Finder 2. Christian har heller ikke også børn i det her map. Oj, okay. Kæmpe play for Christian. Nu skal Vifte altså ind og have den sidste. Skrækscenarie. Ja tak. Flot. Ja, hvis han har fået Nicholas også, så har det ikke været godt. Det er godt lige forstå, at Benji lige skyder hele holdet der. Har 34. Men? Ingen Galinjoro. Nej. Han nærmer sig. Jeg tror, jeg skal nok love, at vi slutter af med et postgame interview, men jeg tror ikke, jeg vil stresse det mere end nødvendigt mellem gamesene. Ja, så også til interview inden map 2, det jeg tror også kun, der er 10 minutter imellem mapsen eller sådan noget. Ja, han lever under overskud. Og der har vi ham jo. Manden med overskud. Ser lige en fod. Ja. Okay. Okay. Ikke den værste net. Men de har sådan år på selveste Abu Hussein, som han udmærket godt kan ramme med. Det er sjovt, hvordan de begge hold på, da de spiller T, ikke rigtig vil arbejde med lang. Så også drømmer om, at hvis begynder at push. Ja. Kan jeg se dem ud, hvad er det? T-Bone, han holder den en gang imellem. Nej, nu er der fri bane. De er ikke helt besluttet sig for endnu. Spørgsmålet om han walker igennem den her. Han står i hvert fald i den. Han går tilbage ind. Ja, hvis der bare er. Der bliver bygget lidt op på shorten. Godt ligne, at de fleste vil gerne vil derovre af. Har vi altså Niklas. Kæmpe timing, og ikke til hans fordel. Nu er A altså helt clear. Ja, de gamede lidt på B der. Chris kan muligvis nå at fange Benji hernede for under. Det er så... han bliver fundet af Christian. Den var en glad for. Christian finder en mere. Chris finder ham på shorten, nu er der altså alene. No offense mod 4. Flot! Det er kæmpe, og de lukker simpelthen kampen. Det er en rap begivenhed, det her. Det er en kæmpe begivenhed. Så næste map er altså bare Inferno. Det er smukt spillet. Også lige altså hele vejen rundt med Christian, der lige stepper op til sidst. Ja, suveræn præcision. Det er dejligt at se. Så kører vi lige over på en bitte pause. Sådan her ser scoreboardet ud, inden vi gør det. Altså, der har været travlt både på Benjis side og for Christians side. Ja. 30-17. Men altså, de følger godt med ellers. Nå, vi hopper over på en pause indtil næste kamp, den går i gang. Jeg tænker, der går cirka 5-10 minutter. Godt, jeg går ud og pisser. Dansen natten blev morgen. Hvad skal der ske? Ved ikke hvad du sagde til mig i går, men ved hvad du mener. Vi er alle alene, vi er alle alene. Din øjne, de trætte baby, men slet ikke din ben. I dag, vi er alt for meget, alt det gode i dag. Hun sagde, hun bliver til vi vælter om det er en svag. Og lad som om vi ikke er ens. I aften er du ikke alene.
ikke holde igen. Jeg kan slet ikke gå hjem, før du har givet mig det der. Jeg kan ikke holde igen. Vi kan slet ikke finde hjem. Gør det her hver weekend. Dans for mig, jeg satser på tegn. Og hvis guderne ved det, kan ikke vente med at regne på din fjes og din røv. Og du har mig i min søvn. Der er ikke noget jeg kunne gøre med nogen. Hun vil gerne danse, natten bliver morgen. Hvad skal der ske? Ved ikke hvad du sagde til mig i går, men ved hvad du mener. Vi er alle alene, vi er alle alene. Dine øjne, de trætte baby, men slet ikke dine ben. I dag, vi er alt for meget, alt det gode i dag. Hun sagde, hun bliver til vi vælter om det er en svag. Og lad som om vi ikke er ens. I aften er du ikke alene, langt om længe. Kan du føle bare til alting. Alle dem jeg har mødt, der er ikke en som dig. En som hun kan ikke bare ved det. Helt det er okay, langt om længe. Kan du føle bare til alting. Alle dem jeg har mødt, der er ikke en som dig. En som hun kan ikke bare ved det. Helt det er okay. Ja, det er helt okay, ja. Det er helt okay, ja. Hold dig tæt på mig, for du har vist mig vej. Alle de år, giver dig de år. Bare du okay, ja. For du gør mig op tilbage. Moon, du går på den rør, der gør mig så dum, ja. Selvom det ender med, du fælder tårn, og vi når der. Det er måden, du ryster de batter, de kalder på mig. Så baby, hvad kan til at gribe, når jeg falder for dig? Ja. Hun vil gerne danse, natten bliver morgen. Hvad skal der ske? Ved ikke hvad du sagde til mig i går, men ved hvad du mener. Vi er alle alene, vi er alle alene. Dine øjne, de trætte baby, slet ikke din ben. I dag, vi er alt for meget, alt det gode i dag. Hun sagde, hun bliver til vi vælter om det er en svag. Og lad som om vi ikke er ens. I aften er du ikke alene, langt om længe. Kan du føle bare til alting. Alle dem jeg har mødt, der er ikke en som dig. En som hun kan ikke bare ved det. Helt det er okay, langt om længe. Kan du føle bare til alting. Alle dem jeg har mødt, der er ikke en som dig. En som hun kan ikke bare ved det. Helt det er okay. Hun vil gerne have det stalker hende. Fuck it. Det kan godt være, du tror du vinder, men tro mig, min ikke til top. At hun er hænger en kart i bad. Hun vil gerne have, at jeg fucker hende. Hun vil gerne have, at jeg stalker hende. Fuck it. Jeg cutter min fryser, jeg varmer den ovn. Som siger Ronaldo, har jeg tid til hver dong. For det kun vi skaber for ovn, men jeg taber til long. Jeg er ikke karate kick med chopper, de breaks. Har ikke producer, men jeg fanger de kicks. Lad ikke med hakkes, jeg mig fanger de ikke. Du tror du vinder, men tro mig, min ikke til top. At hun er hænger en kart i bad. Hun vil gerne have, at jeg fucker hende. Så er der ikke lang tid tilbage til anden kamp. Det lyder faktisk, at den tæller ned nu. Så åbner vi simpelthen med pistolrunden igen. Hvor Kingsroad College, det er deres map.
Måske vigtigt lige at få sagt, at Dust 2, de lige har spillet, var altså TV Syds map. Jeg tror ikke, at TV Syd er sådan helt tosset med Inferno. Nate i pool! Standardregler, face trap, no mercy. Men det var sådan en suveræn sejr sidste runde. Kamp i DOS 2. Du skal have kun de 13 sejre. Nu går det altså stærkt her, Matt. I finder en. Finder to. Oh. Ui, og jeg var klar på, at han havde tredje. Der er lige at være det fucking klip. Han har stadig en mand i pit. Ui. Ja. Christian bliver fundet i pit, men han når at tage en med sig ned. Så 2 mod 1 her. Oj, okay. Oh, Clean headshot. Nice. Når jeg ikke engang lige at se, hvordan flækket er, jeg ved bare, han er død. Ja. Jeg fik ikke lige registreret, hvem var der døde der, og det var... Men Kingswood College får altså bumpen ned, så de får ret mange penge, så det vil undre på, hvor stor løg de har, men det vil ikke være helt fjollet at købe her for dem. Er der egentlig et modsat ord af boomer? Er det ikke det der... Jeg ved ikke. Er der det? Jeg ved ikke, det er sådan noget, Gen Z. Gen Z. Så er man vel. Gen Z, det var lige Gen Z spørgsmål, så fordi at der skrev, at jeg spillede kun DOS 3. Og så tænkte jeg, nu hedder DOS 2. Var der noget før DOS 2? Var der Dust? Jo, der var Dust. Almindelig Dust. Ja. Men altså... Jeg troede bare, at DOS 2 var helt tilbage igen med 1.6 eller sådan noget. Du har også kunne spille Dust på CSGO, men aldrig Active Map Pool. De tonserne altså op B her. Vildhold bliver lige skudt lige på næsen. De får altså skabt en rotation på en del spillere, og nu begynder de bare at løbe tilbage mod midt. Det var Counter-Strike Zero. Counter-Strike. Ui. Christian får en del damage af heroppe for vinduet af. Jeg har altså 3 spillere. 3. Der er smør. Fuldstændig. Det var sådan en i Dust. De laver lurk-smoken og vil ikke at utilize den og bare trækker stille og roligt tilbage til B her. Hans bomben på Nora her, der går tilbage mod B-side. Vildhold var klar til at forlade, men indser også nu, at der var lidt action der. Okay, det er de walker her også rimelig farligt, fordi der er ingen info på, at de er på vej. Får altså Vildhold ned på 2 HP, han bliver altså fuldstændig rushet, men der er en, der tager ham. Vift. Ja, det er flot, Victor. Han får godt nok Vildhold. Sådan 2 mod 2 her. Der er ikke meget HP på T-siden. Jeg håber, at... Connect er lidt... Begge to er low, dog. Begge er meget low. 22 HP på den næste spiller. Han aner bare ikke, hvor han er. Men får tønet på ham med 4 HP. Det er flot. Hold op. Altså en tight runde. Ja, godt spillet af gutterne. Skal de så overveje, om de skal blive ved med at købe sådan lidt halvt over på T-siden, eller om de lige skal give det en rundes tid for at få AK'er med util. Det kunne godt se ud, som om de bare køber. Det virkede for dem at løbe fuldstændig op bananen. Det ser ikke ud til, at de slås sig sådan helt vildt meget for den, udover lige at smide lidt util derned. Kunne også godt finde en her op til Hussein. Så ud til, at de har spredt sig lidt over det hele. Bomben er i midt med 2 andre spillere, og så får de altså taget en del areal her. Får traded mere eller mindre lige meget HP. Har stadigvæk bump med over i Second Street. Godt lav. Christian finder altså en inde i apps. Bumpen er sådan rimelig alene herover. Hvis de taber den inde i apps, så bliver den svær for igen.
Det er et uheldigt tidspunkt at rotate på. Ja. Problemet med de at spillede tjekke, endnu. at lige nu er 0 info på mappet, der bliver kastet en smoke over ved B, hvilket alarmerer de 2 spillere, der Ja, allerede nu er står jeg langt der. åben. Men de Det. kører igen det samme system som før. Ingen flash, ingen utility, walker bare ind. Før info er der bare ikke i forvejen. Chris Og finder I 2. tager alligevel Okay, 2. okay. Og de er altså en på lang her, der er sådan rimelig langt oppe. Chris han finder en mere, men han kan backstab her. Men de burde... Nej! Chris han får 4 i den runde. Ace! Nej, det var Ace. Han tog hele holdet. For satan. Det er vanvittigt. Det er sygt nok, Kingswood alligevel laver det syge play, der hedder, at de bruger hverken util eller noget som helst til at give en, hvad kan man kalde det, en foridé for TV Syd omkring, hvor de er henne af på mappet. Formår at snige en spiller om bagved, og alligevel så crumbler det bare. Det er altså også en crazy timing der på kasserne på side. Da Chris lige får gået rundt om. Altså overbevist om, han skulle dø der, og så var situationen lidt den anden. Men vanvittigt spillet. Ja, jeg skal også spille på det. Ikke bare det var Ace, men det var fandme Ace. 3 hurtigt op, second mid. Kunne altså godt ligne, de bare skal ind og slås i apps. Christian får første her måske, ja. Ja. Finder en mere. Ja. Og der er ikke nogen, der er tæt nok på til at kunne løbe ham ned. Har vist 4 mand. Hvis jeg sidder til de meget togt, og vil gerne vende af. Nicholas, der skubber ned og får info på, at der ikke er noget B lige nu. De er altså inde i apps nu. Får ikke hovedet på ham. Hvis han skal vende sig rundt. Jeg har stadig lært, at man kan bruge G for at miste våbnet, men får stadigvæk 2 kill ud af det, og sidste mand... Nyårsvæk. Der er ikke meget HP. Ja, der må være okay, det var en klar på. Der skal være info på, om han har taget skade for tidligere. Så giver Chris altså faklen videre til Vift, og Christian der lige tager... Vift han tager 3, og Christian tager 2. Det må også være lidt hype, når der lige kommer en random 5 kills ud af Hihi. Jeg tror også, uden at vide noget helt præcis, så tror jeg også, at Chris er nummer 1 inden for Inferno hater af det map her. Så det kunne da være lidt lækkert, hvis han slutter som topscorer. Det kan være, at den holdning er så. Ja, det er det. Jeg skal lige have den der succesoplevelse. Nu bliver der så bare løbet ind banan her, han ser ud til, de er lidt klar til den. Spørgsmålet er, om vi har en hurtig reaktion her. Smoken er en lille smule set til favør her, hvis den holder på problemet er, at de løber ud. Okay. Modigt. Og har overtaget sidet. Jeg har en Vift heromme. Situationen er hurtig og fast. Hvor den første? Nummer 2 også. Kan ikke se ham, der planter. Men han får 2. Men de er med 14 HP. Okay, en mand tilbage. Det er Benji med 14 HP. Jeg tænker ikke, der er mere her. Det er altså clean. Så det er clean. Op, når man er mod Christian. Vifter lige disrupter hele placeringen af T på side. Og så kan Christian ellers begynde med at pille dem for CT, for de vender sig mod ham. Vi skal da vist lige have gjort sådan her. Så man kan se, at de har et map. Nå, det måtte vi ikke. Nå, vi kan vel godt. Jeg har sådan en pensioneret til sydspiller, der lige kommer med en analyse af situationen. Analyse? Og det bliver slået her på bananen. Chris er klar. Er han så klar? Det er han. Men ikke helt. Oj. Så et varmt skub her, men sælger fuldstændig af i side. De har godt nok bomben op på bananen. Ja. Jamen, det bliver ren fight herfra. Jeg tror ikke, Kingswood har tænkt sig at lave en rotation for at komme rundt om eller noget. De egentlig bare vil tage den lige ud. Der er heller ikke mere util til at afskærme bomben.
Som vi kender Lav, så bukker han under for pres. Nej. Hvad fanden har du lige... Men altså, jeg føler, det er mere promotion, end det er mod. Jeg kan ikke finde, om han har bare fjernet beskeden, eller om han har bandet ham. Hvis han finder altså den første. God timing. Ja, okay. Clean. Og så fortsætter med 6 runder i streg her. De har lidt svært ved at få et ben til jorden. Jeg vil sige, de gange jeg har set Victor spille, så de sidste 2 uger er en helt ny mand, end han var for de sidste 4 måneder. Jeg tror, de sidste 24 timer er en helt ny mand. Ja, men jeg føler også, at han har været god de sidste par dage. Altså, Matti, jeg tænker da bare, at du skal på... Du skal da bare på træningsbænken, og så må du lige... Har du ikke stadigvæk et eller andet ungarbejdertitel derude, der gør, du kan få lov at være med? Vikar. Vikarstilling, et eller andet. Eller så må du være coach. Hvor man ikke er sådan en, der lige kan stå bagved og lige... Der er coaches på, ja. Ja. Eller, nej, du bliver sgu i tvivl, faktisk. I finder første her. Så ikke langt fra, at han bliver spottet af Vest herinde i second man. Der sker ingenting over på B lige nu. De er ikke særlig sammenfattet på Kings Road, men de Ja, planer, så er vi de 2 har prinser lige nu. ved. Jeg vil også gerne ind og spille, når jeg ser det her. Får så halvdelen af hans HP, og mere end det også. For begge sider. Lidt i en presset position nu. Har bomben her med 37 HP og sin homie bag sig på vej op mod B, men der er ikke meget, der fungerer for Kings Road College lige nu. Man skal desværre være Grandmaster for at få et job, så... Ja. Får isoleret spillerne her. Har egentlig været global? Jeg ved det ikke. T-Bone kunne altså ikke følge med, og så får Christian pushet fra midten hele vejen op og rammer ham bagfra. Altså, jeg er lidt spændt på CT-siden. Fordi en ting er at holde på Inferno, jeg synes Executes godt kan være ret bøvlet. Der er mange smokes, man skal kende. Men jeg tror ikke, det er det map, de har pragget mest. Jeg vil sige, jeg er imponeret over scoren lige her indtil videre, fordi jeg ved godt, der ikke er den største hype for det her map over på 2 siden. Jeg tror også, det er sådan nogle succesoplevelser, man skal bede om. For at have lyst til at spille. Får god info på mid-pushet her. Spørgsmålet om han bliver tromlet. Gode nades. Spørgsmålet om han tager et spray igennem. Gør han finder 2 på det. Okay. Og får altså simpelthen lukket rundt. Okay. Hold da op. Noget lige at blive nervøs, men den blev lukket ned hurtigt. De skal tage den her stort, hvis jeg skal følge resten af sæsonen. Lort det map. Ja. Det er sjovt, jeg har også haft det der had til Inferno, men jeg tror ikke, jeg holder sgu egentlig meget af det. Det går også på mig. Men jeg vil sige, det begynder at blive lidt, altså... Vi kan have lidt spænding snart. Ja, det er sådan lidt ensartet. En stor præstation, men altså... Fordi der Kings Road College, de er ikke så gode til at lige nu at lægge en plan og så execute den. De løber frem i starten af runden, og så sker det her. Der er et pick inden for næste 5 sekunder hver gang. Det er Lav, der er en bot i chatten, mand. Du kunne ikke have fundet mere rigtigt til moderatorjobbet, eller botjobbet. Jeg ved ikke, om jeg er helt tosset med det, eller om jeg fortryder det. Vi finder altså 2 mand lige om et øjeblik. Får den første. Får ikke nummer 2. Men han bliver smukket af. Men der er et rap heroppe i apps, der godt kan være lidt farligt. Men det ved Christian alt om. Det registrerer de ikke? Altså, har de lyd? Ja, det er faktisk crazy, at han ikke reagerer på det. Ja. Men det er så altså, Nicholas bagfra. Whiffer! Og er nok lidt en død mand. Nej. Whiffer og ja, han whiffer, men det var ikke whiffen, der skød. Badum. Men det er egentlig noget, jeg savner at se. Altså, det er som om, han ikke gider røre AVP i de her kollega-CS. Det vil jeg gerne se for Victor.
Kollega CS. Det lyder så slet. Jeg har kigget lige liganavnet. Jeg tror, det hedder kollega. Jeg ved ikke, om de har ændret det, eller om firmaet er noget andet, eller... Altså, man vil sige, det er sgu hyggeligt nok, at de vinder så stort. Men man må heller ikke bokse over, at der ikke sker for meget, fordi at, ja, det er heller ikke, fordi det er gået helt fantastisk med de andre games. Hvis jeg skulle se noget på Kingsford lige nu, så skulle jeg se dem vælge en ting, de gerne vil gøre, og så rent faktisk bare se det igennem. Jeg tror helt seriøst, hvis de tonser en base, så vil de få ret meget ud af det. Det tror jeg også. Jeg tror faktisk ikke engang cash er med poolen. De samler sig ikke helt om det, de har planer. Jeg er ret sikker på, Peter, det du sidder og kigger på lige nu, Kingswood College, det er Allerød Kommune, og der var en, der skrev, det var en skole, skal tage fritidshjem. Det er bedst ud af 2 maps. Så det er sidste der. Ikke nogen her. De har så A-site. Det er præcis det, vi snakkede om. Okay. Ej. Vanvittigt, at han får ham på vej ned i pitten også. Vildholdt, der ligger noget suppressing fire. Nej. Jeg når har vi altså lige at tænke, at det lugter af deres første runde, men det får de lukket ned igen. Det var den gode, rigtige play. De valgte rent faktisk at gøre det, jeg også sagde. Det var vel noget. Bare execute det. Gjorde det, havde chancen, og så vælger Hihi at skyde 2 midter næsten. Ja, det var vanvittigt. Så er der heller ikke meget mere at gøre. Så er spørgsmålet, om de kan få lov at lægge ægget her, eller om jeg jinxer det nu. Ja. Får altså en ned på rampen. Og måske sæsonens første. De bliver altså bare ved med at finde dem ned igennem midten. Christian han fandt ud i en second mid her. De begynder at få noget selvtid, der begynder at push og peak. Christian tror ikke, har en lige under ham bag ham. Det er der selvtid lige nu. Nej, men jeg har ikke set noget push der og kigge derop. Det er okay. Altså der er ikke meget at komme efter. Jeg tror sgu Kingswood College, de er lidt demotiveret efterhånden. De har skudt fuldstændig ud af den her lobby. Så Abdi Hussein, som klarede sig ganske udmærket i sidste game, ligger med 1 kill. 11 døde. Benji stadigvæk... 2 runder tilbage, Penta. Måske. Og se der en obo igen. Ja, jeg tror ikke, det var helt sådan målgruppen, vi lige blev introduceret til. Penta går fra at spørge med et arbejde til at tjene arbejde i der er den her, der er så også. Ja, han har ikke et arbejde, han skal på praktik. Men altså, jeg skal nok lade ham... Jo, okay, du siger, Carla, drømmer du stadigvæk om hende, eller hvad? God arbejdsliste i morgen. Det er sgu hyggeligt at se med. Vi har også et bombplan-scenarie her. Men det er fordi, jeg så clean ud. Det er okay op. Og bliver simpelthen tagget. Det udvikler sig til at... Men han skal altså bare ramme ham én gang, men får ikke. Der røg ægget. Det er Peter Mors skyld. Jeg håber ikke, han er gået endnu, fordi... Det var ikke okay. Ja. Hele Ultras sektion over bag deres mål. Det er... der er fuldstændig stille på tribunen lige i øjeblikket. Jeg ved hvorfor. Det er et godt spørgsmål, hvornår Pavel han skal spille igen. Jeg tror, jeg viste dem, hvor døren den var henne, og så glemte jeg lige at vise dem, hvor vejen ind igen var, tror jeg. Nå. Vi har altså en pistol over det her, og det ser ud til, at de duplikerer lidt. Der er altså kun én her, der sidder med en drøm og 2 håndpistoler mod 5 spillere, der var inde på en nu. 2 kills hans navn, jeg tror sgu ikke, der skal være. Og han får første. Nu er det altså gratis setup. En retake situation 4 mod 4.
Lækkert ding her. Okay. Jeg har fundet en i midt her. Backstab situation Smart. på midt her. Får en der. Ikke nødvendigt. Situationen er læst op for apps også. De ved godt resten for langt. Det er altså lækkert, at de spiller dem på den måde. Niklas, der picker shorten, og Christian, der begynder med at pikke ud i dem. Ned for pitten. Nu er en stor motivation for... Motivation. Der. Altså sidste runde, hvis de vinder den nu. De er også pænt meget tvunget til at købe over på C til siden. Andet havde været dumt. Det ser ud til, at de bare chiller lidt fra Syds side. Har sådan en rimelig godt udspredning her på mappet. Altså... Kings Road har i hvert fald ikke givet op. Men det ændrer ikke scenariet i hvert fald. Så godt inde midten her. Har en spiller bag smoken, der går igennem. Kan fange bomben her. Når det lige akkurat ikke. Får nok ham, der planter. Nej. Ikke inden han får den lagt i hvert fald. Og nu er alt op til T-Bone. 1 mod 4. Det kan godt lugte. Kan du høre mig nu, Lav? Det er nok det mest clean game, de kunne have forestillet sig. Tænker man da også lige, man skal have en lille reaktion på, hvordan det har føles. At vinde. Det må næsten have været kedeligt. Efter 0'eren, så var det ikke så spændende mere, desværre. Det var også helt top over, det. Ja, det var kæmpe. Skal vi se om vi kan få nogen på linjen fra den der bunker, de har nede under kontoret. Jeg kan simpelthen... Det var vist allerede til dig. Det skulle man bare bede om. Jamen, vi laver da lige sådan en her. Skal vi se om... Hvordan har du det nu? Ja, men at de ikke kan finde ud af det, kan man ikke regne. Hvad så? Kan man ikke sammen? Så? Det er nogle mennesker med overskud siden sidst. Ja, kan jeg se det? Ja. Man kan ikke høre dig på stream. Jeg har hørt dem på stream. Så løber man ikke, nu kan de bare... Bare se os. Kom ikke. Ja. Men jeg tror måske, det er fordi, at den bliver brugt. Den går igennem. Nej, der er så mange uger på. Jeg kan høre den der. Går den igennem nu? Ja, okay. Vanvittigt. Nå, hvordan, det var lidt en anden oplevelse i dag, må man sige. Ja, det var dejligt. Altså, der til sidst på Inferno, er det ikke noget med, at de ikke er helt tosset med den map? Du skulle have set VIP, da vi havde bandet, vi blev enige, da vi ikke så toilet, der blev vi enige om, at vi bander Mirage, og vi picker, og så var der en risiko for, at vi kunne vælge Inferno. Og så da det så sker, så var han meget stor. Jeg siger bare, det er bare et holdspil, og man kan ikke bare tage beslutninger uden hold. Men heldigt, at de ikke kan finde ud af at spille det, kan man sige. Nej, heldigt, at vi fucking kan. Ja, at vi ødelægger på det. Vi har ikke øvet det overhovedet. Det blev bare domineret. Vi har spillet det ret fucking meget, faktisk. Så, men klasse, og så vores eget pick igen, det er hårdt. Ja, det var lige med noget at næppe. Vi skal også lige, spørge her. Så vi har nogle seerspørgsmål. Outrageous performance. Der bliver spurgt om Nicolas, han spiller hjemmefra i dag. Nej, han har spillet her. Men mener du ikke, var det jeg tror det var... Det er Christian.
der spiller hjemme i dag. Nå, om det skulle have været Christian. Nej, der bliver spurgt om det, sådan at spille. Nej, det gør det ikke. Og vi har Handlers Holsters i chatten, det er jo fuldstændig vanvittigt. Vi skal også lige have ham til at komme med nogle kvalificerede spørgsmål. Hvad siger han? Nej, men han skriver bare, at vi skal stille jer nogle spørgsmål. Men altså, hvad er Inferno bare på mappoolen nu, eller hvad? Kan man se, at jeg pickede den igen? Altså, nu havde de jo 100% loss rate på Inferno. Okay. Ja. Hvis der er nogen andre, der også slutter til den, så kan det være, at vi tager den. Så det var lidt sjovt, de pikkede den. Ja, det ligger i hvert fald højere end Ras. Mian er vi ikke så glade for. Altså, det er der ikke nogen grund til. Det er leaget. Det er officielt leaget. Nej. Så tror jeg, at jeg øver mig lidt på det midt der. Det er fandme noget godt. Ej, det var fuldstændig vanvittigt runde, du havde, Chris, med 5 kills. Ja. Det var dirty. Nå, tak. Ja. Femmes spoiler, den kan noget. Ja, det kan noget. Der har også, I kan glæde jer til at se, nej, I kan jo ikke se chatten på replayet, men vi har jo haft Kings Road College Ultras i chatten. Har vi? Nu siger jeg bare lige, Kara, hvis du uploader button til Twitch, så kan man se chatten. Okay, det skal jeg lige kigge på. Nå, det må jeg lige kigge på. Nå, jeg skal ikke til at stjæle med jeres tid. Tak fordi I vil... Tak for stream. Tak for det. Jeg så peak 28 seere. Tak for at se med os. Fuldstændig. Vi har et seermål på 40. Hvis vi får 40 seere, så er hele lortet godt. Okay, kæmpe vedmål. Først ser så hele lortet godt. Tak for meget. Det må vi sigte efter til næste gang. Så er der god ting. Jo, tak for i aften. Tak for i aften. Tak derhjemme. Så godt. Nå. Skal vi sige farvel herfra? Ja. Det tænker jeg. Der er ikke noget til, for det er sådan en stor sejr. Nej, jeg vil sgu bare sige tak, fordi I vil streame med. Ej, vi nåede ikke engang. Det var slet. Så kom fandme Mikkel med det der spørgsmål der. Hvor meget skyldes sejren ved IGL? Det er faktisk et spørgsmål, jeg gerne vil have svar på. Ja, det må lige marinere til næste gang. I må have det, som I ser ud. Så godt. Alt det der. Vi ses næste onsdag kl. 20. Hej.